Han se lige mig, jeg har erobret hunden. Og den anden, den svømmer bare. Jeg vil godt have efter en hop. Det kunne være fedt. Ja, der fik jeg dem. Fik du det? Super. Og jeg filmer. Jeg filmer. Filmer du den? Ja. Hold da op et langt videoklip så. Men du kan lave den lang. Bare hvis du slutter. Ellers er det en bundløs. Ligesom en bundløs, så slutter man lige så i tagter. Den prøver ikke at køre. Den er godt nok i legehumør, hva'?